man kan sgu ikke se noget pis og lort. Sådan her. Hej folkens, det er Rasmus Oden her. Jeg har 2 kanaler, den gamle, og så er den nye, den her Rasmus H. O.D.E.N. Oden. Og alle de videoer, jeg har lagt ud, det er selv, jeg har filmet og kørt traktor og sådan nogle ting. Det er skide sjovt. Og så har jeg en video her, jeg har lyst til at vise. Der er jeg med til at filme. Eller der er jeg med som passager. Og hvis I ellers tror på mig, at jeg er lukket ind, så er jeg her. Up til Daisy. Mit hoved ser dårligt. God weekend, og i dag er det den klokken er 20 lige nu. Om morgenen. Nej, om aftenen var roligt. Jeg er nok i seng. Klokken 3:30. Hvis jeg kan sove altså. Så vil jeg sgu ikke. Og det er om seng. Hvad gør jeg jo med det? Når jeg er træt. Ja, det ser vi. For at sige god jul. Hej hej.